Jeg tror meget på psykosomatisk indvirkning. Det betyder faktisk, at det er meget vigtigt, at du har styr på din søvn, fordi så har du en sundere hjerne. Hjernen har brug for søvn, fordi når man sover, så renser man hjernen. Man restituerer, man healer, man oplader. Man renser hjernen. Så jeg tror meget på psykosomatisk indvirkning, og det er også bevist gennem vagusnerven, som er den største nerve i kroppen. Det er den, der forbinder mave-tarme med hjerne. Det er derfor, du skal have styr på dine tarme og din mave. Så har du en sundere hjerne, og når du har styr på dit sind, så har du også en sundere mave. Det er derfor, du kan få nervøs mave, når du er nervøs. Det er den psykosomatiske indvirkning. Det handler også om, at du har positiv energi, fordi når du er positiv, så er du sund. Du har positiv energi, du har positive relationer. Jeg tror også meget på renlighed, fordi det er også noget vigtigt for at være sund, hvis du har god hygiejne. Det har noget at gøre med at være ordentlig og sund, og det er også en form for dannelse og ordentlig opførsel.